Og sagtens, ikke også? Hun går så fint ned, hvor hun skal være. Bare lige husk på at holde forbindelsen. Det ser super godt ud her. Træder godt ind under os. Så den over på den anden side også. Super godt der. Så flot en hals hun har fået. Så lige laver du lige en halv parade her. Ja, så over på den anden side. Lige lidt mere forbindelse. Ikke så lange tøjler. De er lidt for lange. Sådan ja.